Dynalogic sikrer dig de skarpeste konsulenter til dit projekt, men vi giver dig også en ny og meget bedre projektoplevelse. En projektoplevelse, hvor der er styr på tidsplaner og ressourcer, og frem for alt handlefrihed. Hæng på, så fortæller vi dig hvordan. Traditionelt set er IT-projekter styret af omfattende og detaljerede specifikationer, der låser løsningen fast meget tidligt i forløbet. Resultatet er systemer, der ofte ikke svarer til de faktiske behov, og som brugerne har svært ved at anvende i deres dagligdag. I dag ved vi, at det er meget mere effektivt at have en tæt dialog gennem hele forløbet, og acceptere, at der vil opstå behov for små kursændringer undervejs, når både du og vi bliver klogere. Den frihed får du med agil implementering. Her bliver du ikke låst fast af en omfattende kravspecifikation. I stedet beskriver vi i fællesskab det endelige mål og nedbryder projektet i mindre opgaver. Listen af opgaver prioriterer vi sammen, og det er dine forretningsbehov, der er afgørende. Vi giver brugerne adgang til løsningen næsten fra starten. Det giver en stor ansvarsfølelse for det nye system, men også meget bedre tid til at lære de nye arbejdsgange at kende. Med agil implementering får du en bedre projektoplevelse, hvor du har kontrollen og er helt tæt på løsningen med store muligheder for at påvirke og forbedre den undervejs. Kontakt Dynalogic, hvis du vil høre mere om, hvordan vi kan få dit projekt sikkert i havn med styr på både økonomi og tidsplan.